3, 2, 1. Hej Amalie, tillykke med dagen i dag. Du har måske allerede gættet, at det er din far. Jeg håber, du har haft en veloverstået konfirmation i kirken, og at du nu er fuld gang med at feste. Du skulle lige have på forsøgsvis en lille filmhilsen hernede fra Santiago. Selvom jeg nu ikke kunne være hos dig, så skal du alligevel have en lille tale. Bare rolig. Jeg skal nok lade være med at gøre den lang og pinlig, for jeg har nemlig kun 2 minutter her på YouTube. Så Amalie, jeg vil sige velkommen til Voksens Rækker til dig. Det er en stor dag for dig i dag, men jeg vil også sige til dig, vi kan ved med at være som du er. En sød pige. Du kan hurtigt nok blive voksen, så tag det med ro. Så vil jeg sige til dig, at jeg holder meget af dig, og jeg håber, du får en god blå mandag i morgen. Jeg håber, du har fået mange gaver, og jeg håber selvfølgelig, at du har en rigtig god dag i dag. Jeg gentager måske mig selv lidt. Nu har jeg prøvet det her 34 gange, og nu skal det være sidste gang, så bær over med mig, hvis jeg siger nogle ting. Det er ikke til at lave klip i sådan en her. Jeg håber, du får en god fest. Jeg håber også, vi ses i løbet af ugen, om ikke andet så næste weekend. Så håber vi, støvskyen er væk, så vi kan flyve igen, eller man kan flyve igen. Jeg vil afslutningsvis sige skål til dig. Jeg holder meget af dig. Ha' det rigtig godt, så Amalie. Vi ses snart. Hej. Og forresten, så får du også en gave af mig på et tidspunkt. Du ved, hvad det er allerede. Og jeg håber naturligvis, at vi har mulighed for at få en god tur sammen. Fortsat rigtig god dag. Nyd det. Vi ses. Hej.